Jeg har arbejdet med Nobia Danmark i vores erhvervscase. Først vil jeg komme med en kort præsentation af virksomheden. Nobia Danmark er opstået via en fusionering af HTH, Invita og Uniform. De startede i 1964 og er nu en af de førende køkkenvirksomheder i Europa. Deres hovedsæde det er i Ølgod, og de beskæftiger omkring 1300 ansatte fordelt på flere lande. De har en markedsandel, som i 2013 lagde på omkring 47%, og deres generelle mål det er at inspirere og realisere forbrugerens køkkendrøm. Hvis vi kigger på de kritiske succesfaktorer, som vi har udvalgt, så er der effektivitet og produktivitet, god behandling og uddannelse af medarbejdere, omfangsrig målgruppe og produktudvikling. Når vi begynder at kigge på effektivitet og produktivitet, så er det et meget vigtigt parameter i køkkenbranchen. Og her er Nobia specielt godt stillet. Udover at være en af de mest avancerede køkkenproducenter i verden, så lægger Nobia også rigtig stor vægt på styring, logistik og ikke mindst sikkerhed. Og her kan man sige, at Nobia specielt har formået at effektivisere sig og fortsat effektivisere sig. Så er der også god behandling og uddannelse af medarbejdere. Nobia Danmark yder en særlig god behandling af deres medarbejdere. Medarbejderne tilbydes uddannelse inden for køkkenbranchen og butik. Og derudover så foretager de Nobia forskellige trivselsundersøgelser og udviklingssamtaler med medarbejderne for at opretholde en god arbejdsmoral og sikkerhed. Så har Nobia Danmark en rigtig omfangsrig målgruppe, i det de henvender sig til mange forskellige segmenter, i det de både har HTH, Invita og Uniform og også HTH selv. Så er der produktudvikling. Nobia Danmark har en rigtig stor produktudviklingsafdeling, og det er et rigtig vigtigt punkt i køkkenbranchen, fordi det er ligesom på produktudvikling og innovation, at man skal skille ud for de andre virksomheder. Jeg har sat en stjerne ud for omfangsrig målgruppe, da det er en af den kritiske succesfaktor, som jeg har tænkt mig at arbejde dybere med. Vi har ud fra virksomheden udarbejdet tre udfordringer, som vi ser meget væsentlige for virksomheden. Den første udfordring det er, at flere skifter køkken færre gange. Og det har vi fundet via en ekstern kilde inde på nettet fra Børsen. Så har vi udfordring 2, som er det lille hjemmemarked, og udfordring 3, som er urbanisering. Og jeg har markeret udfordring 1, flere skifter køkken færre gange. Det er den udfordring, jeg har tænkt mig at arbejde videre med. Det er den udfordring, jeg synes den største for virksomheden. Til udfordring 1 har vi udarbejdet 2 forskellige handlingsforslag. Det første handlingsforslag det er at starte et nyt koncept, og det andet handlingsforslag det er at skabe medlemsfordele. Og der har vi jeg ud fra en afsætningsøkonomisk synsvinkel valgt at arbejde videre med handlingsforslag 1, da jeg mener det er det mest brugbare og bedst løsningsforslag til den her udfordring. Handlingsforslag 1 det er at simpelthen gå ind og starte et nyt koncept. Et koncept, hvor Nobia de går ind og tilbyder forbrugeren penge for deres gamle køkken. Og det giver Nobia flere forskellige muligheder. Det gør, at Nobia går ind og anvende de gamle køkken til genbrug, hvilket kan mindske omkostninger for de skal ligesom lave køkkenerne. Og det vil give Nobia et rigtig grønt look, og det vil gøre, at de kan gå ind og løse den her pain, de har med, at folk kan være færre eller sjældnere køkkener. Det kan gøre, at folk nu vil af med deres gamle køkken og oftere skifte til et nyt køkken. Så kan man spørge sig selv, om det er realistisk. Hvis man kigger på vores rentabilitetsanalyse, som vi har udarbejdet, som ligger i vores bilag, så vil jeg mene, at det er bestemt realistisk
Novias resultat ligger på godt og vel 125 millioner, og generelt set så har deres regnskab en rigtig positiv udvikling, og viser, at de bestemt har kontrol over økonomien i virksomheden. Der er sorte tal på bundlinjen, og alle nøgletal i virksomheden ligger på et fornuftigt niveau. Det viser, at de har en stor kontrol over deres økonomi i virksomheden. Nobia er rigtig god til at udnytte den lave gældsrente, de har, til at investere meget fra fremmedkapitalen. Og det gør ligesom, at Nobia er i stand til at modstå pludselig tab, og samtidig med det regnskab Nobia har de også muligheden for at investere i nye mulige tiltag, som for eksempel det løsningsforslag, som vi kommer til den penge Nobia har. Så har jeg også skrevet kritiske succesfaktorer, da det ligesom også bygger med til at støtte op om, at det er et realistisk forslag, det her. Det er en af de kritiske succesfaktorer, vi skal på. Det var blandt andet, at Nobia var rigtig god til at effektivisere sig og være produktiv og rigtig god omkring produktudvikling. Og det gør ligesom, at Nobia de har kompetencerne og lysten til det og gøre noget nyt. Så er de et stærkt brand, og det vil være forholdsvis nemt for Nobia at køre det her igennem, da der er folk har stor troværdighed for Nobia. Og der er mange penge til promotion af det her nye koncept. Og så er det også et koncept, som vi har set virke før, blandt andet i bilbranchen, hvor folk kan indlevere deres bil og få penge for deres brugte bil, hvis de så køber en ny bil ved den givende forhandler. Konsekvenserne kan man sige forholdsvis positive. Vi vil se et nyt Nobia med mere styr på sine omkostninger. Et Nobia, som står stærkere som brand på eksportmarkedet. Et Nobia, der differentierer sig fra de andre ved at gøre noget nyt. Og det kan gøre, at Nobia tiltrækker flere kunder til sig, og på den måde skaber mere omsætning i forhold til sine konkurrenter. Vi vil se en Nobia, som er endnu stærkere i produktudviklingen, da det nye koncept kan være med til at skabe mange nye produkter, billigere produkter og grønnere produkter, som man trækker flere kunder til, og det vil gøre, og at man har den her udskiftningskoncept, det også gør, at Nobia kommer meget tættere på deres kunder, og generelt står stærkere som brand. Kort har lige taget nogle af de vigtigste punkter med på min SWOT, som kan også være med til at bygge op om, at det er en god måde at gøre ting på, og at løse den pain, Nobia har med at færre skifter køkken oftere. Nobia er rigtig god til markedsføring og skaber selv deres køkkener fra bunden, og det gør ligesom, at Nobia nemt kan få det her koncept ud, og i det de skaber deres køkken til fra bunden, så står de selv med det, og ved selv, hvordan de skal ligesom bruge de her køkkener, når de kommer ind. Og det går ind og hjælper ved nogle af de trusler, vi har med den lave udskiftningsfrekvens, som er ved forbrugerne lige nu, og man kommer til at udnytte nærmarkederne meget bedre, og der er godt nok en svaghed ved Nobia, der er en lang oplæringstid, og det kan måske give en længere oplæringstid, da man nu skal finde ud af, hvordan man bruger de her brugte køkkener, når de kommer ind. Og for de dele, der er ligesom anvendt til nye køkkener. Omkring metode, der har vi både brugt intern og ekstern materiale. Vi har en rentabilitetsanalyse, som er kvantitativ materiale. Så har vi også kvalitativ materiale. Vi har brugt Porter's Five Forces, omverdensmodellen. Vi har udarbejdet, som sagt, en rentabilitetsanalyse og en SWOT-analyse til at få vores generelle information og viden omkring Nobia. Vi har ved hjælp af Desk Research fundet information omkring virksomheden Nobia Danmark. Og det er som sagt sket via den interne materiale samt den eksterne materiale.
Til sidst så kan jeg konkludere, at Nobia det er en meget sund virksomhed, som er i fremgang på alle parametre. De bliver en større og større spillere, såvel dansk som internationalt. Og de har et regnskab, der gør, at de har mange muligheder for at udvikle sig og realisere de drømme, de har, både med produktudvikling, men også med det nye koncept, som vi har lagt på banen. Vi har ved vores analyse af virksomheden fundet løsning til det konkrete problem, vi fandt frem. Og vi har vurderet, at de handlingsforslag, vi kom med baggrund i analyse og regnskab, er realistiske og noget, Nobia Danmark bør arbejde videre med.